På stavkortet har du altid overblik over, hvor langt du er kommet, og hvilke kapitler, der er åbne. Det turkise symbol med den åbne hængelås viser, at det er det kapitel, du skal arbejde med. Klik på symbolet for at komme i gang. Hvert kapitel starter med en introduktionsside. Her kan du se, hvilket emne du skal arbejde med, og hvad formålet med emnet er, samt hvad du skal lære på dit klassetrin. Du kan også se, hvor mange spørgsmål der er i kapitlet, samt hvornår du skal have lavet kapitlet færdigt. Hvis der ikke står en dato, er det fordi din lærer ikke har sat en frist i systemet. Når du har læst, hvad formålet med emnet er, kan du gå i gang med opgaverne ved at klikke på Start kapitel. Ved hver opgave kan du altid se, hvilket kapitel du er i gang med, hvilket emne du arbejder med, og hvilken opgave du er i gang med ud af det samlede antal opgaver i kapitlet. I opgaver, hvor du selv skal skrive svaret, har du 3 svarforsøg per spørgsmål. Klik på svarlinjen og skriv svaret i svarfeltet. Afslut ved enten at klikke på checktegnet eller ved at trykke Enter. Er svaret korrekt, bliver det grønt, og du kan ikke ændre det. Når du svarer rigtigt, får du 50 point og en stjerne. Efter 3 rigtige svar i træk, får du fra og med det 4. rigtige svar i træk 2 gange 50 point, det vil sige 100 point per rigtigt svar. Efter 6 rigtige svar i træk, får du fra og med det 7. rigtige svar i træk 3 gange 50 point, det vil sige 150 point per rigtigt svar. Efter 9 rigtige svar i træk, får du fra og med det 10. rigtige svar i træk 4 gange 50 point. Du kan altså højst få 200 point per rigtigt svar. Gå videre til næste spørgsmål ved at trykke på tabknappen eller ved at klikke på næste svarlinje. Du kan svare på spørgsmålene i opgaven i præcis den rækkefølge, du har lyst til. Svarer du forkert, bliver svaret rødt, og du kan forsøge igen. Du har nu 2 ekstra forsøg. Du skal blive ved med at svare, til du enten svarer rigtigt eller har brugt dine 3 svarforsøg. Ellers kan du ikke komme videre til næste opgave. Du kan hele tiden følge med i, hvor mange svarforsøg du har tilbage. Svarer du forkert i alle 3 forsøg, bliver svaret sort, og du kan ikke ændre det. Du får heller ingen point. Svarer du forkert, mister du retten til at optjene ekstra point ved 3 rigtige svar i træk. Havde du optjent stjerner, før du svarede forkert, så forsvinder de, og du starter forfra med at få 50 point per rigtige svar. I opgaver, hvor du kan vælge mellem 2 svarmuligheder, har du kun 1 svarforsøg per spørgsmål. Klik på boksen i kolonnen med det svar, du mener er rigtigt. Du kan med det samme se, om svaret er rigtigt. Boksen bliver grøn, eller forkert. Boksen bliver rød. Hver gang du svarer rigtigt, får du også her 50 point og en stjerne, og du får også her ekstra point, hver gang du har svaret rigtigt 3 gange i træk. Du mister aldrig dine optjente point, men du kan miste rettigheden til at tjene ekstra point, hvis du ikke svarer rigtigt. Det gælder altså om at læse introduktionen til hver opgave og opgaveteksterne omhyggeligt, så du ved, hvad du skal lære og træne, og så du forstår, hvad opgaverne går ud på. Tænk dig godt om, og vær grundig i din besvarelse, så er der bedre chancer for at få mange point, fordi du ikke haster igennem opgaverne for at blive først færdig. Når du har svaret på alle spørgsmål i opgaven, kan du gå videre til næste opgave.